Jamen, hjertelig god aften og velkommen til en gang garagespam. Vi fik en forespørgsel på med, hvordan jeg isolerer skinnerne, når jeg sætter en ekstra booster på. Undskyld. Og så også igen med blokkene, hvordan jeg laver dem. Nu ligger jeg og kører med C-skinner her. Og det er 3-skinnesdrift. Det gør det lidt lettere, synes jeg. Som I kan se her, der har jeg min strækning her med 3 spor, hvor jeg har min hjulrenser siddende der, så jeg kan vælge om, hvad vej toget skal køre over den eller bare forbi den. Ikke? Men da jeg er ved at få pladsmangel i min skjulte banegård, så tænkte jeg, at jeg må jo hellere lægge et ekstra spor her. Så nu kører den med 3 spor hele vejen hen. Og kommer her til sporskifteren, og så går ind på hovedstrækningen igen der. Ikke? Så jeg har fået et ekstra vigespor, hvor jeg kan stille en togstamme. Men da jeg kører automatik, så skulle den jo også have indbygget en blok og strøm til. Så det har jeg jo fået lavet. Nu ser vi lige, om jeg kan sætte den her så nogenlunde, så man også kan se noget. Hvis vi begynder her, skiller vi den lige ad. Så har jeg jo en, skal se, om man overhovedet kan se noget, det kan man godt, sådan nogenlunde. Vi rykker den lidt tilbage. Så har jeg en skinne her. Og der er jo så det, at på Märklindriften, der har vi jo banestrømmen B her. B for banestrøm, kan man sige, ikke? Og så har vi nullen liggende på hver sin skinne herover. Og så kan man så sige, at det er stel. Men da det er vekselstrøm, så er det jo ikke noget, der hedder stel. Men banestrøm i midten og nullen herude, som I også kan se hernede på skinnerne, hvor der står et B og et 0 heroppe. Der er B der og 0 der, ikke? Når man slutter den til B på denne her, eller lodder på, som jeg gør, ledningerne, så går den til midterlederen. Og den der, det er så til nullen. Og hvis man kigger lidt efter, eller tager sin egen skinne og kigger, så kan man se, at den går ud til skinnen der. Men samtidig går der jern, eller hvad det nu er, hen over her og får fat i den anden. Så når man sætter nullen på denne heroppe, så forsyner den begge skinner. Og det er jo det, vi lige bruger til at lave en afkobling af den ene skinne. Så når der kommer et hjulsæt hen over her, så vil det sige, så kortslutter den jo. Eller bare skaber forbindelse mellem de to skinner. Og så den ledning, vi har sat på her, returmelder ledningen tilbageføleren, den bliver jo ført hele vejen ned, i mit tilfælde under det grønne her, og så bag i telefonen hen til en S88'er. Så hver gang der kommer et vognsæt hen over her, eller et hjulsæt over, så kortslutter den, og så får S88'eren besked. Nu er der altså 0 igennem. Og det sender den jo videre via en netværkskabel over til centralstationen. I mit tilfælde Märklin CS3'er. Og så melder den sporet besat derover, ikke? Og så igen i mit tilfælde, så går den jo videre over i train control i computeren og bruger det til styring af togene. Når man så har klippet den her oppe, så skal man jo adskille fra den skinne, du sætter hernede på. Fordi hvis man ikke får adskilt de to skinner fra hinanden, jamen så er der jo konstant besat hernede. Og der er der jo sådan nogle, Märklin har sådan nogle små røde numre. Jeg kan ikke huske nummeret, hvad de hedder. Men der er nogen, der kalder dem nissehuer. De ligner måske sådan en nissehue. Dem, der er gamle nok til at huske Pyrus, de kan genkende den. Og det er jo sådan. Nu sidder den der. Jeg ved ikke, om I kan se den. Den sidder der. Og det vil sige, at den laver en adskillelse på den skinne, som jeg bruger som tilbagemelderskinne. Men hvis man tager på den anden side, så skal den bare sættes ind herover.
Nu skal vi se, om jeg kan vise det her på den der. Der er nogen, der kan have lidt problemer. Men, og det kan jeg sådan set også. Og nu har jeg vendt den på hovedet, men det er lige meget. Bare lige vippes ind der. Skal vi se, om vi kan få et bedre billede der. Ja, det kan vi godt. Og så har man så en adskillelse. Og det, jeg vendte forkert, det er jo fordi, at som jeg sagde, det lignede en nissehue. Den har sådan en lille flap op i den ene ende. Og det er den flap, der skal sidde opad, når man sætter den på. Fordi så laver den også noget adskillelse mellem skinnerne. Fordi nogle gange kan man komme til, at skinnenden her rører den anden. Og så har vi jo et problem, fordi så er den jo konstant optaget. Jeg har løst det nogle steder ved eventuelt lakere enden her, før jeg sætter den sammen. Eller også i helt, i nogle tilfælde, der har jeg bare kørt en dremel igennem. Og det har været mest, når det har været, at de er sat op, og der er lagt ballast på den. Så for ikke at opløse ballasten, så kan man lige skære igennem her, så der kommer en halv millimeter sluft imellem den, så den ikke skaber falsk kontakt. Det var adskillelsen her. Nu sætter jeg den lige på plads igen. Og den kører jo så hele vejen hen til lige før sporskifteren, og der bliver det samme nummer, som jeg har lavet hernede, lavet op i den anden ende. Ikke? Hvis vi nu går herned, så har vi jo også det der med at slutte strøm til skinnerne. Der bliver tit spurgt, hvor langt imellem skal man gøre det. Prøv lige at sætte telefonen her, så jeg har to hænder til at skille den af. Og jeg har strømmen lige der, så tager vi og åbner den der. Og tager den af. Så kan I se her, der har jeg lavet strømtilslutning. Nullen går til den der op, og banestrømmen går herover i den anden side. Og så er der nogen, der vil sige, jamen det er jo nogle tynde ledninger, jeg bruger til det. Hvis jeg nu kører med rigtig mange tog. Men det er jo sådan set lige meget, fordi hvis jeg har en tilslutning på strøm der, og jeg har en cirka 2 meter længere henne, jamen så trækker den jo det strøm, den skal bruge her, og når den kommer derhen, derover. Og det vil sige, der kommer jo aldrig mere end et par 100 milliampere op igennem de tynde ledninger. Så det kan sagtens lade sig give sig. Det jeg så har gjort til at fordele strømmen fra boosteren af, hvis vi kigger hernede, og der er sådan noget modlys, der har jeg siddende heroppe noget installationskabel, der har en meget tykkere kvadrat, og det vil sige, at den kan tage mange flere milliampere. Den er så sat fast under hele den hylde, hele vejen hen, og så bliver den jo samlet i en kronemuffe med installationskablerne, og de bliver så ført videre under banen hele vejen hen til næste sted, hvor jeg tager strøm. Og det gør jeg allerede faktisk der, og sætter op til skinnerne. På den anden side af kronemuffen, der har jeg så tilsluttet til de 3 skinner, der ligger ved siden af hinanden, med det tyndere kabel, og der er også lidt noget lidt tykkere, kan jeg se her. Ikke? Så det har været sådan, nej, der har jeg et stykke liggende, det bruger jeg lige. Ikke? Men installationskabel til at føre meget strøm igennem, og så når man skal tage udtaget derfra, så har jeg sat en kronemuff på. Man kan også afisolere og lodde direkte på, og bare sætte den fast, og det er der også nogen, der gør, ikke? Kronmuffen, der kan ledningen jo smutte ud, knække, og det, hvis man løjer, så har man i hvert fald konstant strøm, ikke? Ja, den kan selvfølgelig også knække, men det er nok sværere. Okay, så kan I se her. Jeg har skinnen her, og der er nullen, den sorte, og den røde, det er banestrømmen. Men nu har jeg jo også en blok på den her. Og der kan du se, den grå hos mig er grå ledning, altid returmelderen. Så det bruger jeg, og der er blevet brugt rigtig mange meter herovre. Ikke? Men den skal jo også sidde på en 0. Og der er det jo det. Nu har jeg sat det hele på den samme skinne, så jeg ikke kommer til at lave fejl. Fordi hvis den her 0 kommer over på den samme skinne som banestrømmen, så har vi jo igen problemet konstant besat på den der. Ikke? Og derfor er det lettere, hvis man holder det på en skinne og siger banestrøm og 0, op i den ene ende, og returmelderen i den anden ende.
Fordi jeg har kommet til det før, og bare sat strøm til, og så er jeg kommet til at vende foder og returmelderen med en 0, og det vil sige, hvorfor duer det ikke? Og så begyndte man at splitte det hele ad. Men det undgår man på den her måde. Og så er det jo så bare at sætte det til. Og så huske selvfølgelig, nu viste jeg en klippet skin. Alle skinner i blokken skal klippes, så de to skinnerelementer her, de ikke er forbundet med hinanden. Og så har man jo faktisk en blok. Så er der jo også det, jeg snakkede lige med booster før. Og der er det jo det, at den skal jo sættes til. Men det afsnit, den er sat til, i mit tilfælde her, med den nye booster, den dækker, hvis I ser over, hvor den Lux rensevogn står, den ene tunnelindkørsel der, der har jeg adskilt den. Og så resten af banen op i bjergene, hele vejen rundt på sidebanen, og så det her spor her, hele vejen ned til vendesløjfen dernede. Det sidder på den 100 watts booster. Det er jo så meningen senere hen, når jeg får en banegård, lagt en plade på og bygget noget op over den skjulte, den får sin egen separate booster. Grunden til, at jeg har så mange, det er jo, at jeg har jo valgt at trække strømmen fra mine sporskifter. Det er Wismann drev, jeg bruger. Langsomt drev. Og de er jo bare sluttet til skinnerne. Så de trækker jo i hvile strøm, bare små 20 ampere. Jeg slår over 20 ampere, det var godt nok voldsomt, så var det hele brændt af. 20 milliampere. Og et lokomotiv, der kører, det trækker omkring 300-400, sætter man røg på, så kan det trække en halv ampere. Så der skal bruges noget. Og på 100 watteren, der er der jo 5 ampere på den. Ikke? Så det vil sige, når jeg får en 25 sporskifter her på den her banegård, så bliver den nok nødt til at få sin egen booster. Så det er det. Nå, men for lige at komme tilbage. Den skal jo adskilles. Og normalt, når man laver adskillelser, så har man den jo hver for sig. Og ikke nogen forbindelse. Men her på Märklin-systemet, der er det jo det, som vi var inde på før. Den yderste her, nu skal vi se billedet her. Den der yderste har vi noget at pege med her. Det er skinnen. Det vil sige, det er nullen. Og den her yderste, det er også skinnen og nullen. Og banestrømmen, den går på de her to. Så det, jeg har gjort, det er jo bare at sætte sådan en nissehue ind. Og hvis der er nogen, der kan huske, hvad nummer det er, må de gerne skrive den ind. Og afbryde de her to. Men nullen kan du godt lade gå igennem uden at afbryde. Man kan godt selvfølgelig afbryde den, men det behøves man reelt ikke. Fordi der under bjerget her, hvor jeg har lavet min adskillelse af de to kredse, det er lige her. Og det er midt i en blok. Så det vil sige, hvis jeg havde afbrudt også nullen, jamen så havde jeg lige pludselig en halv blok, der ikke duede. Så det er kun B-strømmen, de to inderste, der skal have sådan en nissehue på. Og det vil så sige igen, som den man ser her, det er nullen, og det er banestrømmen der. Og så vender man jo den anden skinne, der bliver skubbet ind her. Ikke? Der sætter man så også en nissehue på den inderste der, og den inderste her. Så har man faktisk lavet en afbrydelse. Og det kan du så gøre på Märklin-systemet. Jeg er ikke så skrab i, hvordan med toskinnesystemet. Jeg ved med blokkene, når man skal lave dem, så sætter man ikke sådan en S88 på. Jo, det hedder det vel. Nu bruger jeg Digicaris nogenmanden. Men den skal jo så være i den tilstand til at måle forbruget på skinnen. Så lige så snart et lokomotiv kommer ind i blokken, og der er forbrug, så registrerer den nu sporet optaget. Og her på Märklin-skinnerne, der er det nok bare en vogn med AC-hjul på, der kommer ind, og så giver den signal tilbage. Så jeg håber da, at I kan bruge de informationer til noget.
Og det var jo rent mekanisk nu her, hvordan man laver det, ikke? Hvor så til returmelderen, den går jo så herned, og så sidder der en digekejs hernede, som så registrerer, at blokken er optaget, og den blå ledning, det er netværksledningen, den går videre hen til den næste digekejs, og den næste og den næste, for at slutte over i centralstationen og computeren. Så det var det. Og hvad var der mere, jeg skulle sige? Jo, med at klippe blokke. Nu kan du se, der er en, der ikke er klippet her. Det var sørme sjovt, at jeg lige havde lagt den der, så jeg kan vise jer det. Nå, lad os se, om jeg kan få den frem. Det kan godt være lidt svært at se. Måske lidt mere lys herovre. Igen, det er den der lille, der skal klippes. Og det er bare at gøre det med en tang. Lige op til der, og det kan I se, hvis I kigger efter. Når den er klippet, så sørg for at lægge den ned. Så I er helt sikre på, at den ikke har forbindelse her. Ellers kan det godt tage lang tid at finde den fejl, der er. Ikke? Og der er det jo det. Hvis blokken er optaget, når man er færdig med den, så begynder man at pille en skinne af gangen, indtil den er ledig. Og så ser man på den sidste, man har pillet af, og ser, om man ikke har klippet ordentligt. Og det sker. Det er også sket for mig på gangen. Ikke? Men så den flap, der er der, den kan lægges ned. Og hvis man en dag ikke skulle have brug for en afklipning der, så løfter man bare flappen og lige løjer den på igen. Så er den der igen. Ikke? Eller også hvis man har kommet til at klippe den helt af, så forbinder man da bare nullen med en ledning herfra over til den anden nul. Så er der fuld forbindelse mellem skinnerne igen. Så det var et lille tip der. Og tænk engang, jeg har fået 16 minutter til at gå med det. Jamen, jeg tror, jeg stopper. Hvis I kan lide det, husk at tegne abonnement. Og jeg er meget beæret over, at jeg er kommet op på 675 allerede nu. Så bare fortsæt den gode stil. En anden ting er også, jeg har jo fået lavet en lille tunnel, hvis I lige så det i det fjerne. Det var fordi, det irriterede mig. Og så en lille hylde ovenpå. Det irriterede mig, at jeg skulle ned i en plastikkasse for at se, om jeg lige havde den skinne og rode. Ikke? Så nu ligger de der. Og så er der den skinne, vi alle sammen har, men aldrig bruger. 2430. Men de står jo der. Er der nogen, der skal mangle, så kan de bare komme og hente. Men så har man da et overblik over, hvad man har liggende af skinner. Og der har jeg så også to der, som jeg ikke kommer til at bruge foreløbig. Og så nogle kontaktskinner også der, ikke? Det var så meningen i begyndelsen, jeg skulle bruge dem til at lave returmelder med. Men det fandt jeg ud af, det er lettere, eller lettere. Jeg synes, det var bedre at lave hele blokke af de skinner, man har, ikke? Så de bliver ikke brugt. Men det var ordene for i dag. Kan I hygge jer derude og med den fede hobby, og håber, I kan holde varmen, for det er godt nok pissekoldt, og det er pissedyrt. Undskyld mit sprog. Og det er meget dyrt at fyre op herovre i garagen for at være her. Men ja, har man en god hobby, så koster det jo. Det er weekend. Ha' en god weekend. Det kan være, der kommer en video til, hvis jeg har noget at sige. Hej så længe.